well. Trist. Vinden zij? Maar voor de fucking pens aan het chillen. Ja, dus kijk hij in. Fucking pens. Christian, skal vi ikke lige komme ind for at snakke? Hvad laver du her? Flytter på landet? Hvad laver her? Jeg bor her. Hvad laver du her? Hvad? Hvad er der galt med dig? Hvad er du på? Hvad er jeg på? Jeg er ikke på en skide gæld. Hvad er du på? Du bruger dit eget nummer? Fucking svans, mand. Hold da kæft. Hvis det er ham der havenissen inde ved siden af, der ringer, så er det fucking ham, vi skal til med. Han sidder og spiller fucking computer herinde. Du har ikke gjort noget, fisse! Hvad laver du? Du ødelægger min dør, mand! Ødelægger min dør! Sæt dig ned, og så slapper du fuldstændig af, forstår du? Du ødelægger min dør, mand! Hvad fanden tænker du på? Besinde! Har I en kendelse? Har I en kendelse? Hvad er det derinde? Hvad er det derinde? Flyt dig, sagde jeg!